Madeline's Acting DK. This is day 2. On the lake. And yesterday we found a small treasure. A stack of coins. 15 to 20 together. And we found a lot of silver coins, a lot of old hammer coins. So it was a pretty good day with a lot of finds. So let's see what we get today. Det er kameraet frem, når boldkraven kommer. Hvad siger du? Altså, vi går over, hvad? Ja, men vi går lidt, vi skiftes lidt til at gå de forskellige steder der, ikke? Så hop du bare ned i randen og afsøg dem med det samme. Så vi kan jeg køre videre. Det er det vigtigste. Så bliver vi fuldtallige. Til hvor ruinen næsten starter. Der er sådan et område. Ja, der er en egen. Ja, og det er det ene egen område, hvor der er næsten. Der er gået 2 meter. Ja, det er det. Skal du bare sige, hvis der er nogen, der du snakker med, at du er her, at du tænker med hernede, at vi går til meget. Så det er ikke mig, der finder den så? Jo, jeg holder den. Ja. Det er udgravningen, som finder den. Jeg sidder på den knivskede, som sagt, som det sådan navnet antyder. Ja. Som sagt, altså, jeg sidder og der laver leder, så er det endnu en borger. Så bliver der fundet en mønt. Jeg skal lige have et billede af den her. Så er vi nået så langt. Det har ikke været en helt stor fund-dag. Der er fundet nogle ting. 5-6 borgerkrigsmønter og noget knivbeslag og sådan lidt. Men det er ikke ligesom i går, det skal være. Der er mere øde herovre. Posen ligger bare i det her i 10 år, så er det blevet smuldret. Og så. Ja. Det der bestag, de kan godt holde temmelig længe. Altså, mange, mange år. Ja, man kan jo sige, så længe rustklumpen bliver holdt fugtig, ikke, så holder den jo også sammen, ikke? Det er jo spørgsmålet, at den ligger i en våd pose, så tror jeg også, den smuldrer den, ikke det? Altså, det er, der kommer kun ud i den der sammenhæng, der ligger nede i jorden. Var det noget spændende? Puh. Hvad er der mere? Mønt til? Jop. Det er vel en
påbestærling det med, tror jeg. Så blev der fundet en sølvmønt til. Ja, ah, zoomer lige lidt ind her, så vi lige får den med på billedet. Vender du den? Så vi får lige også lige den anden side. Nej, ikke boet, men vi har taget alt rundt. Ja, utrolig flot. Tillykke med det. Store også, hva'? Jeg tror, den er tysk.